Okay. Vi er i gang med at påvise, at der er glukose i, eller et monosaccharid i det her, vi har blandet sammen her. Vi har blandet natriumoxid og carbon sulfat sammen. Og så har vi tilsat lidt frugtsaft. Mandarinsaft. Faktisk mandarinsaft, ja. Og så ved at teste, om der er glukose i, så skal vi se, om der kommer orange bundfald. Hvis så gør det, så er der glukose i. Eller farven bare bliver orange. Som, ja. Og vi kan sådan stille og roligt, lige så stille og begynde at se, at den bliver sådan lidt mere... Altså før var den sådan meget grøn i det. Og nu begynder den sådan at blive lidt mere... Rødlig. Rød. Altså det, nej, det begynder faktisk at blive lidt mere orange, synes jeg. Lidt gullig faktisk. Så vi er i gang med at påvise, at der er glukose, som også er et monosaccharid i. Ja. Ja. Så man kan se nu, så begynder farven rigtig at ændre sig. Så se her, hvis vi lige ser, så kan man godt se, at den er lidt orange. Så derfor så vil vi mene, at der er glukose i. Ja. Der er glukose i det der. Det kan vi så til at lære, at hvis man blander natriumoxid og carbonsulfat og mandarinsaft, så er der glukose i. Hvorfor? Hvorfor? Det er fordi, at farven, den starter med at være sådan lidt blålig, så bliver den grøn, og nu er den sådan lidt orange. Og det beviser så, at der er glukose. glukose. Ja.